Velkommen. Mange tak. Okay, så jeg har nogle spørgsmål til dig her. Det lyder godt. Yes. Føler du, at spil har gjort dig mere voldelig eller aggressiv? Ja, det synes jeg faktisk. Fucking dirty, man. Fuck yeah, man. Det kan jeg mærke, når jeg taber i et eller andet. Det kan være et videospil, eller hvis der er en, der kører mod en bane, så kan jeg blive rigtig aggressiv. Fuck! Og det kan jeg også gøre hen i skolen, hvis der er nogen, der irriterer mig, så kan jeg blive sådan rigtig sur. Ja, okay. Ja. Yes. Okay, og hvad for nogle spil er det, du spiller? Jamen, for det meste så spiller jeg GTA 5, som jeg synes nok er det bedste spil, der er lavet, fordi at du kan skyde, du kan køre tog, du kan køre biler, du kan flyve, du kan sejle både, du kan stille penge, alt. Så spiller jeg også lidt Call of Duty, lidt Counter-Strike og Mad Max. Det er nok min yndlingsspil, og Need for Speed. Okay, og du mener altså, at disse spil, som du nævner nu, det har en effekt på, hvordan du er i din dagligdag? Ja, det synes jeg, fordi at GTA det er lidt voldeligt og sådan, og har noget med biler at gøre, det har Need for Speed. Og jeg elsker også skydevåben, så Counter-Strike og Call of Duty, det er også lige noget for mig. Aha, okay. Ja. Så hvorfor tror du, at de her spil gør dig mere voldelig? Jamen, hvad jeg tror, det var, jeg synes det er lidt nemt, og sådan, det kunne være lidt sjovt. Og ja, man får lidt rush, når man skyder en med dem. Og det, jeg synes bare, det er sjovt. Ja. At køre ind ned. Ja. Okay. Yes. Og mener du, at nogle af disse spil skal laves om på nogen måde? Eller? Altså, nej, det synes jeg ikke, men jeg kan godt se, hvis du har et lille barn, der spiller det, det er nok ikke lige verdens bedste idé. Så jeg synes, der er sådan, at det er godt, at der er de der aldersbegrænsninger. Ja. Okay. Og hvad kan for eksempel være det, der gør dig sur ind i spillene? Jo, for eksempel hvis i Need for Speed, hvis jeg bliver kørt af en bane eller sådan noget, der er nogen, der kører ind i mig, det gør mig rasende. Eller hvis der er nogle af mine venner i GTA, hvor jeg lige har lavet en ny bil, at de så ridser den, eller de så skyder mig lige snart jeg går ud af butikken. Aha. Det kan irritere mig helt vildt. Fucking bitch! Så ender jeg nok med at springe den i luften. Eller så skyder jeg dem nok bare over. Okay. Fucking. Og de her ting, som du gør, det opfatter du som normale ting, som alle enhver vil gøre? Eller? Ja, det er sådan, man afreagerer. Hvad jeg vil gætte på. Okay, så dine aggressioner er ligesom, når du bliver sur på spillet, så er det ligesom, du afreagerer på aggressioner i den rigtige verden. Ja? Det er nøjagtigt. Okay. Godt. Så ja, hvornår begyndte du at spille? Det var nok, der var jeg ikke særlig gammel. Jeg tror 3. klasse på min PlayStation 2. Det var gode tider. Der spillede jeg nok, det var mit første spil. Jeg tror faktisk, det var GTA San Andreas. Og så derefter var det Need for Speed Underground. Men San Andreas, det er nok det bedste spil, der nogensinde er lavet. Der er mange gode minder. Ja. Og kender du andre, der er blevet aggressive af at spille? Ja, altså for eksempel, min lille søster, hun er blevet rigtig aggressiv. Jeg ved ikke helt, om det er, fordi hun når en alder, eller det er, fordi hun ser mig spille GTA. Men en, der blev rigtig aggressiv, det var en, der hed Finn Berndt. En af mine kammerater. Ham og mig, vi spiller meget GTA, men han er mere sådan Call of Duty, så ham spiller også nogle gange. Men
hans mor gik i koma, så han blev sådan lidt narkoman, lad os kalde det. Og så skød han på et tidspunkt hans dealer. Har du noget hash? Han er ikke med mange borger. Okay. Ja. Okay, Victor. Har du nogen våben? Jeg har et par stykker. Okay. Er det nogen, vi må se, eller? Ja, det må I godt. Okay. Så hvis I bare følger med mig, så skal I nok se dem. Kom med. Okay, Victor. Så fortæl os, hvor vi er henne. Jamen lige nu så er vi i min hytte. I min hytte, hvor jeg har mine våben. Så hvis I gider følge med mig, så kom. Ja, det er lidt inspireret af sådan en Call of Duty hytte, hvor jeg er sådan lidt vandehul med nogle guns og sådan. Så her er vi herinde. Det er her, hvor jeg sover. Okay. Så vil du se mine guns? Det vil jeg gerne. Ja. Vi starter her. Her der har jeg 9 mm. Meget kendt i Call of Duty. Modern Warfare 2. Altså den bruger jeg mest til skolebrug og sådan. Den er meget nem at gemme heromme. Den er rigtig nem. Den er rigtig god. Rigtig god pistol. Så hvis truslerne de sådan, eller de irriterende, gemmer sig bag et træ, en bil eller et hus, så har jeg den her satan her. Den er det man ikke fucker med, må man sige sådan. Så det var... Nej, hey, vent lidt. Så her har det her store, dejlige, flotte gevær. Den bruger jeg til, hvis de nu kommer hjem til mig i en postbud, eller nogen, der vil lave ding-dong dørfis, så er det meget lige hurtigt sådan bang bang. Der er lige 2 skud i, så ja, det er rigtig godt vejr. Hvis de nu er lidt længere væk, måske er det på knallert eller sådan noget, eller cykel, så er der den her, den er rigtig god. Rigtig godt sigtekorn, rigtig lækker, rigtig lækker. Den synes jeg også, I skulle have derhjemme. Og så hvis der er lidt close combat, så er der en dejlig pumpgun her. Den er jeg sgu rigtig glad for. Rigtig nyttig. Jeg synes alle skulle have den, virkelig. Så det var sådan det mine våben det var. Og jeg er rigtig glad for dem. Ja, lidt skydegal kan man vel godt kalde mig. Okay, Victor. Så har du nogensinde, jeg ved ikke, stjålet en bil eller noget i den stil? Ja, fordi i GTA der kan man stjæle mange biler, og så tænkte jeg, hvordan gør man? Så gik jeg ind på internettet, YouTube, og så fandt jeg nogle videoer, så gjorde jeg det. Det var en gammel Ford Taunus, jeg stjal min første bil. Okay, ja. Og ja, har du nogensinde slået nogen ihjel? Ja, det har jeg. Første gang, det var faktisk ikke, der var helt uskyldigt. Det var, jeg tænkte bare, nu skal det gøres, så slår han sgu ihjel. Mhm. Og hvordan foregik det sådan cirka? Det var en tidlig morgen, da Victor stod op. Klokken var omkring 10:05, og det var dejligt solskinsvejr udenfor.
Victor gik ud imod køkkenet, uden at tage tøj på først. Han var så hungrende sulten. Nu skal jeg spise. Han kiggede ned i skabet og tog nogle Cheerios. Efter at have fundet alle ingredienserne, satte Victor sig og spiste hans morgenmad helt alene. Efter hans morgenmad gik Victor ind på hans værelse for at tage tøj på. Han tog bukserne på og lynede op. Trøjen var svær at få på den morgen. Når man har tænkt sig at slå nogen ihjel, skal man først finde ud af, hvem det var, så Victor gik ud på altanen for at finde et muligt offer. Han fandt en siddende ned på bænken og sagde: Du er død. Victor manglede et våben, men han vidste, at han altid havde en pistol gemt under hovedpuden. Nu var han klar. Victor forlod hans lejlighed, lukkede døren. Derefter steg han ind i elevatoren. Der var noget dejligt elevatormusik. Han gik ud af bygningen. Døren smækkede efter ham. Han gik hen imod hans offer med rystende fingre. Han var klar. Han kiggede på ham og sagde: Rejs dig op. Hans hjerte bankede helt ustyrligt.
Så, Victor. Lad os gøre. Okay, fordi det er lidt... Holy crap, mand! Ja, ja. Hvad fanden? Hvor går vand fra? Vi prøver lige igen. Ja. Hvordan fanden kom der lige vand? Prøv at se den der igen. Idiot! Ud af den tv! Ej. Hvor gik nu bålet helt anderledes, mand. Idiot. Nå. Kom tilbage. Okay. 3, 2, 1. Du må godt komme og se. Ja. Ja. Lad os da hen og se Victors våben. Godt lige, hvordan du kiggede på det der først. Jamen, kom med mig! Dammit. Jeg har et problem. Jeg sidder her og spiser min morgenmad. Men så er der en eller anden creepy fyr lige derhen, der kigger på mig med et kamera. Jeg føler mig ikke helt tryg ved den her situation her.